Så har vi sponsoreret Sten Hedegaard Jensen. Kan jeg gå på 500? Tager en Vestjyllands Marineservice igen. Nummer 38. Ja. Så har vi et gavekort eller kontanter igen med Kamto. Er det nummer 90 simpelthen? Nummer 6. Nummer 6. Kommer der. Så tager vi en fra Vestjyllands Marineservice igen. Nummer 2. Jeg kender ham der. Jeg er en af du er 2. Ja, den er god nok. Den er rystet nu. Den er rystet. Skal vi ryste? Der er en værstation. Ude og inde. På Pasco. 34. Ja, der kan snart ikke være mere udbyde det på. Hvad skal vi så have? Det styrer du. Ja, det er i orden. Ja. Så skal vi tage en tap. Og så har vi en Bosch maskine her. Helt ny. Fra Brian. Hovmand, ja. Tømmermester. Nummer 18. Det er synd, folk kan ikke bruge den. Tak for det. Det er at lave fiske. Så har vi fra Jagt- og Fiskerimagasin en blandet trollingkasse og lidt af hver. Det er så meget. Jan kan jeg bruge for den. Ja, det har han. Nummer 16. Kigger. Kæft, hvad skal I ringe, hvis det er nummer 16? Nummer 16? Nej. Nummer 4. 4. Det sker altså. Forkert. Nej, det er forkert. Det er et nummer. 4. Ja, det er møkker klapper med. Den der? Ja. Så er der sponsoreret fiskehjul fra Team Antares. Ja, der er i Kina. Ja. Nummer 40. Det hvor jeg snart skal gøre alle ting. Så har vi fiskehjul mere fra Frost og Jagthuset. Nummer 22. Skal de destruere det her? Så er der lidt forskellige fiskekasse og lidt til at fiske med fra Rødovre Sport.
Nummer 24. 24. Det må vi hellere gøre. Vi må hellere holde orden i tingene. Så har vi lidt mere for Rødovre Sport. Nummer 7. Så har vi en trollingstang fra Tempo Både, en inliner. Ja. 39. Så er der fuld hus, du. Der klapper vi. Skal han på? Der har vi en trollingstang mere fra Tempo Både. Yes. Så tager vi sådan en her. Hvis nogle af de gamle, så kommer det. Ja. Så har vi en god pose her, med alt godt lækkert nede i. Så er jeg fra. Stangen, den er... 32. Nummer 16 her. Så har vi en... Er det stadig nummer 16? Jeg kan ikke komme af med den. Så har vi en lækker stang her fra KTC. Hvad nummer var du havde? 16. Hjælp ham. Nummer 11. Det er mig. Nej. Ja, den er god nok. Det kan ikke kun med. Røster. Ja, vi tager på. Det er godt for have. Nummer 14. Kommer det? Det er også en siden vi har vundet nu. Det er også meget godt. Og så ryster vi. Nu vil jeg være der. Nummer 1. Det er mig. Ja, det er Henrik. Jamen, du har været tidlig. Så har vi stang for sportsdress her. Vi skal sætte bag på bilen. Det skal det. Ja. Det var pænt af dem at sponsorere. Ja. Nummer 15. Så har vi en stang mere for sportsdress. Det ryster, nu er det ved at være... Det gør han også. Hjælp ham. Nummer 10. Han vinder ikke. Så sidste, vi snakker om nu. Så har vi den sidste stang. Sidste for Ballerup.
Der er også et par termokanner. Bare begyndt at gå. Det ryster det værre ned eller noget. Den sidste er nummer 16! Så vil jeg bare lige sige tak, fordi alle deltog i konkurrencen. Det har været rigtig hyggeligt. Ja, tak. Tak for det.